For en potensfunktion y er lig med b gange x opløftet i ate, gælder, at når x ganges med k, så ganges y med k opløftet i ate. Dette kan vi se ud fra dette H-skema, hvor x0 er en tilfældig valgt x-værdi. Når vi sætter x0 ind i forskriften, bliver det til y er lig med b gange x0 opløftet i ate, og y-værdien bliver b gange x0 opløftet i ate. Vi ganger vores x0 med k, og forskriften bliver y er lig med b gange x0 gange k opløftet i ate. Denne forskrift kan ved hjælp af potensregnereglerne laves om til b gange x0 opløftet i ate gange k opløftet i ate. Og til sidst kan vi ophæve parenteserne, og den kommer til at hedde b gange x0 opløftet i ate gange k i ate. Og vores y-værdi kommer til at hedde b gange x0 opløftet i ate gange k i ate. Ud fra dette kan vi konkludere, at når vores x-værdi ganges med k, ganges vores y-værdi med k i ate.